En stenbider, han ligger og vogter æg. Han har en flot rød parringsdragt. Hunden, der også kaldes kulso eller kvapso, har gydet sin æg på en sten, så den klæbrige ægmasse sidder solidt fast på den. Selv i stærk strøm sidder ægmassen fast. Hannen har befrugtet ægene, og nu er det hans opgave at beskytte dem mod sultne dyr som fisk, krabber og andre dyr. Kvapsoen gyder gerne ægene et sted, hvor der er stærk strøm. Derfor har stenbiderens bugfinder udviklet sig til en form for sugekopper, så han kan suge sig fast til stenene i den stærke strøm. En anden af hans vigtige opgaver er at holde ægene rene og sørge for frisk, ildholdigt vand til ægene. Det gør han ved at vifte med sine finner og puste frisk vand hen på den. Det er fast arbejde. Det tager et par måneder, før ægene klækkes, og de små stenbideryngel kan komme frem. Vi besøger ham et par gange for at følge udviklingen. De første gange ser ægene sunde og friske ud. Men undervejs begynder de at blegne og blive gule. Noget er gået galt. Hver gang vi besøger ham, ser vi ham fortsat kæmpe for at holde liv i ægene. Han vifter løs med sine finner. Puster kraftigt på den, men intet hjælper. Ægene, der kunne have givet liv til helt op til 400.000 små stenbidere, har ikke udviklet sig. Så efter en tid forlader han æggene, så dyr som fisk, krabber, søstjerner og de store kongsnegle kan mæske sig i den.